Sabo, nu er vi halvvejs op på, på den her parachute-stigning. Cirka. Er lidt bisset lige her, ikke? Jo. Men lige sådan 8% længere strækning. Ja. Men hvis du skal sige noget positivt. Så er det der skygge. Sådan så der ikke er 30 grader eller 39 som i går. Men altså, der er mange positive ting. Flotte bjerge. Lækker vej. Gode ben. Og så bare lidt mere at komme herned til september. Med en hel masse veltrænede ryttere. Det bliver godt. Det bliver helt fantastisk. I får lidt liv. Nå, Benjamin, så kom vi op på toppen af den anden top, Valorant AZ. Ja. Og hvad siger du om den? Ja, hvis jeg skal være helt ærlig på, så synes jeg, det var et lidt bagholdsangreb. Fordi at den ser på papiret faktisk sådan rimelig overkommelig ud. Men den er stejl. Man kører virkelig og har det hårdt nogle steder. Så den har passager, men den knækker også lidt og sådan noget. Men man skal spare lidt kraft til den. Og hvad er det, man ser ud i horisonten helt derude af? Du skal prøve at pege lidt ind over bjergene. Hvad er det, vi ser derude af? Hvis vi kan se herude, så kan vi se Platéade, der ligger deroppe som sådan et lille klat huse. Og så kan vi se en stribe, der sådan skærer sig ind i bjergvæggen, helt op til toppen. Og man tror, det er løgn, men det er faktisk der, vi skal slutte etappen. Og det er der, vi får vej hen af. Så det bliver sjovt. 15 km op på en fantastisk gold top. Det bliver stærkt og hårdt. Ja. Nå, Benjamin, så er vi kommet til Salary-Solang. Og klokken er nu 7. Solen er ved at gå ned. Og hvad er det, vi skal nu? Jeg tror, vi bliver nødt til at lige have tjekket sidste rune ud, så efter at have cyklet lidt frem og tilbage og hentet en bil og sådan noget, så skal vi over og køre Col de Portet. Det er lidt stramt over at skulle køre den, men jeg ved, du har det lige sådan, så jeg håber på, at vi kan bakke hinanden op og komme med lidt købt over. Ja, jeg vil sige, det bliver en ordentlig mundfuld, men det skal jo tjekkes, så vi må afsted. Få en øl bagefter. Ja, det må vi. Alkoholfri. Det er alkoholfri, helt sikkert. Yes, det er godt. Vi tager turen deroppe af. Så er vi kommet til toppen af Col de Portet, en fans lang stigning, for at sige det sådan der. Hvad siger du, Benjamin? Var den god? Den er flot. Det er fantastisk at stå her på toppen. Det skal der ikke være nogen tvivl om. Men det tager lidt tid at komme op. Så man skal bevæge sig med tålmodighed, så skal man huske, at den stejligste i starten. Så kommer den lige så stille og bliver lidt mere menneskelig. Og den er bare lang, så man skal bare sætte god tid, og der skal drikkes og indtages væske. Og så skal man egentlig bare nyde den her helt sindssyge natur heroppe i 2215 meters højde. Altså, jeg vil gerne have et liftkort med, så jeg kunne enten tage resten af vejen op eller ned igen. Eller måske et lånerkort til Vingegaards ben eller et eller andet. Ikke? Fordi det var en hård nyser, men det er flot, og I skal glæde jer rigtig meget til at stå her på toppen. Så høj. Vi ses i september.